Hej alle sammen. Jeg tænkte lige at lave en energidriktest. Da jeg var i Berlin sammen med min mor, der fandt jeg den her Mixery. Den er sådan lidt speciel. Nu har jeg selvfølgelig ikke prøvet den. Men der er alkohol i. 5%. Og da jeg så det, så tænkte jeg, er det så virkelig en energidrik? Men det er det. Fordi der står her, der er guarana i og taurin. Og begge dele, det er sådan noget opkvikkende noget. Og så står der faktisk også, der er øl i. Det lyder lidt ulækkert, synes jeg i hvert fald, men nu prøver den nu. Se hvad der er for noget. Jeg har da i hvert fald den rigtige farve. Energidrikfarve, som vi kalder den nu. Og der kunne lige være sådan en hyggeunkel i sådan en hyggeunkel glas. Ikke dårligt. Ligner det øl i hvert fald. Det bliver faktisk lidt tvivl. Ej, det kan ikke være en øl, når der er taurin og guarana i. Eller hvordan det udsættes. Men skål derude, og rigtig god søndag. Smager faktisk ikke helt dumt. Smager faktisk meget godt. Det kunne jeg godt drikke med fuld i, helt sikkert. Og det smager jo faktisk af energidrik, blandet med lidt øl. Der er sådan en eftersmag af øl i. Men det kan godt anbefales. Ikke sikkert. Ikke den bedste. Men jeg får 4 stjerner. Den er godkendt. Men ja. God søndag til jer derude. Håber I har haft en dejlig weekend. Vi ses.